Så er vi gået med Jeppe i køkkenet for at se, hvordan han tilbereder sin morgenmad. Med os har vi klimakonsulent Anders Knudsen fra Københavns Kommune, som skal kigge Jeppe over skulderen og give ham nogle gode råd til, hvordan han sparer på energien. Anders, hvad skal man holde øje med her på køkkenet, når man tilbereder morgenmad? Jamen, jeg vil foreslå, at vi måske allerede inden Jeppe begynder at lave noget, altså sætte nogle apparater i gang, så kunne vi måske prøve at se, hvad for nogle apparater, der allerede står på. For sådan allerede, når man kommer ind i køkkenet, så er der faktisk et vis energiforbrug, som man ikke lige er opmærksom på. Så synes vi skulle tage sparometeret frem. Og så det første man kan kigge efter er jo for eksempel både display og sådan nogle som røde pærer, sådan her. Det her tv står jo på standby, kan man se, der er en lille rød pære her. Ja. Så hvis vi tager stikket ud i her ende, og så sætter vi stikket i her. Og så kan vi på displayet aflæse, at fjernsynet bruger 8,5 watt, svarende til lige knap 150 kroner om året. Så, for at slukke fjernsyn? Ja, for at slukke fjernsyn. Så den der røde lampe, det betyder, at den koster 150 kroner om året. Det kan man så gentage herovre på mikroovnen. Lige knap 5 watt, det vil sige, det koster 80 kroner om året at have stående der, hvis man ikke kan hive på stikket. Der er en radio. Der er en radio herovre der. Ja. Okay. Der er godt nok ikke nogen røde lamper eller noget, der lyser, så man skal ikke rigtig tro, den bruger noget, men vi kan prøve at se, hvordan det ser ud, når man sætter stikket i her. Den bruger lige rundt regnet 1 watt, det vil sige en 15-20 kroner om året. Der sidder sådan en lille spolearbejder inde i den. Okay. Det er sådan noget, man kalder en strømtyv, når der ikke er noget. Den ser egentlig slukket ud, men den står for strøm hele tiden. Så den arbejder altid. Man kan ikke rigtig stoppe den, man kan kun hive stikket ud simpelthen. Køleskabene, kan jeg se, de er lidt ældre dato. Man har sådan gamle køleskab, det er sådan mere end 10 år gamle, så bruger de ret meget strøm. De nye køleskab, der er på markedet nu, A+, eller A++ mærket, de har et meget lavere energiforbrug. Nogle gange faktisk halvt så meget energi som sådan her. Man skal være opmærksom på temperaturen inde i køleskabet. Og derfor har jeg taget sådan en lille temperaturmåler med. Den peger man simpelthen på nogle ting inde i køleskabet, så måler temperaturen der. Smart. For hvis der er for koldt derinde, så står den og arbejder for meget, og så bruger den alt for meget strøm. Når jeg trykker på den her, så kommer tallet her. Det er smart. Overfladetemperaturen. Ja. Så det kan man simpelthen gøre ved at måle inde i køleskabet. Så sigter jeg på den tomat derinde. Og jeg ser, den er 2 grader. Det er lidt for lidt. Ja, også på den her æble herinde. Den er også lige omkring 2 grader. Så bare baseret på det, så vil man nok sige, at det her bruger sådan 15% mere energi end hvis den var prægget. Det er jo ret meget. Ja, det må man sige. Og det kan simpelthen bare indstille sig ind i. Ja. Hvis man ikke lige har sådan en her ved hånden, så kan man tage et glas vand og stille ind i midten af køleskabet med et termometer i. Så kan man måle temperaturen der. Den skal være lige omkring 5 grader. Okay. En anden ting i køkkenet er jo vandforbruget. For eksempel. Derfor kommer der ret meget vand ud. Man kan få sådan en lille indsats, man sætter i, en vandsparer, som blander luft i vandet. Okay. Vi siger, at der kun kommer sådan cirka halvt så meget vand ud, som det egentlig gør nu. Ja. Det er ikke så smart, hvis man skal fylde noget op hurtigt, men for eksempel hvis man står og vasker hænder eller skyller grøntsager eller sådan noget, så er det meget effektivt. Det kommer ikke så meget ud af. Der kan man skære omkring 25% til det vandforbrug, hvis man sætter sig ind op i. Og den er meget billig. Den kan jo få sådan hver isenkram fra til 20 kroner eller sådan noget. Den er hurtigt. Ja, den er hurtigt tjent på et par måneder simpelthen. Så der kan man spare rigtig meget bare ved at sætte sig ind i. Så det var nogenlunde her, bare her.